Jesus Nexus. Nu vil jeg vise jer lige nogle videoer, jeg skal lave. Jeg skal lave en video til jer. Forstår du, eller er du dum? Den her video, der handler om Gangnam Style. Okay, den der Pakistan Gangnam Style, den der filippinske style, den der Koreanske style. Forstår du, den der style, den der Japsa style, wallah. Jo, jeg er blevet træt af den style. Forstår du, jeg er blevet træt af Gangnam Style. Op, din style, wallah. Jo, Koran, jeg er blevet træt af den, bror. Jeg går på Billy Boost, den hører den 24 gange. Jeg går på Pulse Bar, vi hører den 23 gange. Jeg går på fucking A-bar, vi hører den hele tiden. Jeg går på diskoteker, jeg går på det eneste sted, der ikke kommer det tempo, wallah. Tempo, altså, helt ærligt, hvad sker der? Hvorfor skal lige Gangnam Style? Hvorfor Gangnam Style? Sexy lady. Altså, helt ærligt, hvad sker der for den der? Og jeg kan danse op, altså. Lad os lige høre den, okay? 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 끝까지 가볼게 오빤 강남스타일 Gangnam Style, 오빤 Gangnam Style, Gangnam Style, 오빤 Gangnam Style, hey, sexy lady, 오빤 Gangnam Style, hey, sexy lady. Selv fucked up, jo. Virkelig, den er virkelig irriterende, den her sang. Hvad sværger? Hvor det er ligesom at se kurderne og lave halaj, wallah. Allah. Og vores kurder, vi danser ordentligt bedre end ham der, wallah. Koran, hvad skal der? Vi laver den der, eller? Vi laver ikke den der, vi laver den der, færdig slut. Okay? Nå, men det jeg vil vise jer, ikke? Det er, hvis du tager noget alkohol. Som jeg har gemt i den her lille dåse, fordi min mor faktisk skal vide det. Og så skal jeg lave min egen cocktail. Forstår du? Se, sådan helt blå. Og det er blod i det andet. Så ryster du lidt. Og så skal jeg drikke det her klamme væske. Fint nok. Men til jer derude, jeg gør det efter. Okay? Den der Gangnam Style, ikke? Jeg er blevet træt af den. Okay? Jeg bliver sindssyg. Sexy. Wallah, Koran, jeg bliver træt af den. Please, diskoteker, jeg ved ikke, hvad alle klubber der ser den her. Lov mig, I ikke spiller den på næste weekend. Lad en puh. Okay? De laver vi skal høre eller vi skal lave okay? Forstår du? Forstår du?